Flere og flere bliver blinders, eller får skyklap, som man siger. Fænomenet har ramt mange danskere de senere år. Især aalborgenserne er særligt hårdt ramt. Det er som en epidemi, der bare eskalerer og rammer flere og flere, uden at tage hensyn til hvor og hvornår. Og hvordan er det med, og vi skal lave pladekontrakt og så videre. Det er alle, der kan rammes af fænomenet. Unge som gamle. De andre piger, de siger, at han er sådan en celebrity. Vi er som mennesker i bund og grund flokdyr, hvor alle hjælper alle og gerne vil have anerkendelse og eksistensberettigelse. Danskerne lever i deres egen verden, og der skal virkelig noget til for at prikke hul på den byld, der ellers i tidernes morgen bare præger fællesskab og nærvær. Vi vil jo alle gerne ses og høres. Hallo, piger. Hallo. For at komme dette fænomen til livs, er vi nødt til at tage drastiske metoder i brug.